At blive udtaget og komme til at spille Europacup-kampe, det er noget af det største, man kan komme ud for som idrætsudøver. Det gælder også for de 6 spillere, vi nu skal møde. Det gælder om at have tålmodighed. Man skal bruge sådan en her. Det er etterne, der tæller. Alt andet er fiasko. Så er I klar til banen er ret varmt af, så vi skal nok lige have styr på de bolde der. Som nykåret danske mester er minigolfspillerne for Aalborg Minigolfklub udvalgt til at repræsentere Danmark ved Europamesterskaberne, der spilles i Liechtenstein. Så der skal trænes og øves, også hvis Dannebrog skulle gå helt til tops. Det står med brede bølge. Det kunne have lidt bedre. Det kan det image om minigolf overhovedet er en seriøs sportsgren også. Og det faktum, at folk trækker lidt på smilebåndet, når spillerne fortæller, de skal til EM i minigolf. Ja, det var da satans. Det er jo en gammel sag, vi kæmper med og har kæmpet med i mange år. Men der er heldigvis flere og flere, der ser, at det er blevet til en seriøs sportsgren, også i og med, at vi er under Danmarks Idrætsforbunds vinger. Men rigtigt, ja, der er stadigvæk mange, der forbinder lidt med lidt campingpladssport, desværre. Men at det er en seriøs sportsgren, det kan spillerne her for Aalborg snakke med om. Vi er jo allerede nu gået i træning, så 2-3 gange om ugen og op til, vil jeg sige, der bliver det nok næsten dagligt. Og vi tager der ned til Liechtenstein, hvor vi skal spille i en 5-6 dage før selve turneringen begynder. Så der bliver jo virkelig lagt træning i. I skal bruge en hurtigløbende bold, noget 85-agtigt. Så ligger I ind til venstre for midten, og så spiller I ind i midten, så den kommer til at løbe op på bakken. Det vil sige, at I skal spille lidt væk fra jer selv. Hul 3 på hjemmebanen i Sundby har længe voldt spillerne problemer. Så i aften står den på ekstra træning, og det er den erfarne Johnny Andersen, der viser vejen. Men der er en rimelig lille marken, så det skal være rimelig præcis. Theis Bielefeldt er yngste mand på holdet. Han har lidt at lære endnu. Det der kommer du ikke langt nok op på bakken, Theis. Så bliver den hængende derude. Kåre Thomsen er den mest rutinerede spiller på Aalborgs hold. Han har deltaget før ved både VM og EM og er flere gange dansk mester. Og hvis man tror, det at spille minigolf kun består af en kølle og en bold, så se lige med her. Så har jeg hulforstærker, ganske almindelige hulforstærker. Så hvis vi kommer rundt og finder ud af, at det er faktisk bedre at lægge bolden et sted, hvor den egentlig ikke rigtig kan ligge, hvor så sætter vi sådan en klistermærke på, så kan vi lægge bolden samme sted hver gang. Det vil sige, så kan man også finde en mærke i pladen, som man kan skyde henover. På den måde være sikker på, at man laver etteren hver gang stort set. Jo. Så har jeg kniv heri. Kniv? Til hvad? Nu når du køber en bold, skal lige se, jeg har en her. Nu er de helt nye, så kan du se, så er der sådan en støbning fra lakken. Og der er sådan en lille forhøjning der i den støbning der. Den skærer man simpelthen lige af med en kniv, og så tager du lige en lille fil, så de bliver plan, så bolden den ikke hopper på den, nu når du triller hen over den. Jo. Der er jo altid hyggelig samvær efter spillet, jo, så man kan jo godt lige have en oplukker til at lægge i tasken. Det er til tredje halvleg? Ja, lige nøjagtigt. Her bruger jeg Mathias Reike, og jeg spiller den ud fra højre hjørne her, og bander cirka midt på anden kejl, og så slår den ud i banden, og går ned i bagbanden og rammer cirka her, hvorefter den kører ud i en bue her og trækker ind i hul. Gennemsnitlig 120 kroner per bold. Så du har for et par tusind der? Ja, i hvert fald. Det er nok nærmere de 30-40.000, der ligger for der. Har du en favoritbold her mellem de her? Ja. Har du det? Hvor er den hen? Ja, det var et godt spørgsmål. Ja, det er den ligger faktisk i den taske her, for det er jo en af dem, jeg bruger temmelig ofte. Nå, lad os se den. Men den her? Den der? Det er en af mine favoritbolde i hvert fald. Ja. Og den har egentlig ikke nogen særlige egenskaber, udover at den løber godt, og den er behagelig at slå til. Så alle de steder, hvor jeg bare skal lave et slag, hvor jeg skal slå lige ud, eller et eller andet, hvor bolden skulle kunne løbe godt, jamen, så er det altid den her, jeg finder frem. Og bolden triller åbenbart godt for spilleren i Aalborg Minigolfklub, før det store Europa-eventyr. Jeg har sådan en bold, der hopper en smule, så den kommer ud, hopper over hullet, tager bagbanden og så løber ned i hullet. Og så har vi
Den lidt mere professionelle, hvor du har en bold, der er tempereret. Vi flyver over her, rammer ind i banden her, og så videre herover. Og så på grund af banens træk, så gør det så, at bolden kommer til at løbe i sådan en bue her. Det, der er planen, det er at spille bolden ind her, ind i siden herude med lidt overskru. Så skal den køre ned forbi hullet på den side her, ned i bagkanten, og så tilbage i hullet. Bum. Det tegner godt for Aalborg Minigolfklub.